Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Godmorgen. Velkommen til. Jo tak, jo tak. Velkommen til Værløs Golfklub. Du står her med Dirk Droz og Anders Christiansen. Vi har været så heldige at blive inviteret med til en, til en golfturnering med vores dejlige sponsorer og gæster. Og det er en dag, som vi har set rigtig, rigtig meget frem til. Jeg ved, der er lagt lidt i grillen til noget Ryder Cup. Hvem af jer to er favorit? Ja, men så vi her, hvad har vi? Vi har vi USA mod Danmark her. Ja, Europa, ikke? Europa, så det er skønt, ja. Så, skal lige have styr på reglerne der i Ryder Cup. Skal starte, og det bare viste, at hvor meget erfaring du har i den golfverden, AC, i hvert fald mere end jeg her. Ja, man må sige, at jeg har jo spillet lidt længere tid, end du har. Ja. Men jeg har ikke spillet i 2 år, så jeg er selvfølgelig lidt rusten. Så jeg forventer ikke så meget for mig i dag. Tag lidt ansvar, Dirk, og tag favoritværdigheden. Ja, men selvfølgelig, du er en... Du har højst handicap, du har flest slag. Du er kæmpe stor favorit her i dag, så hvis jeg skal tippe, så vil jeg tippe for dig. Ja, bestemt. Det vil jeg også, men jeg siger dig. Okay, det er 2 modige mænd. Hvad er der på spil, dreng? Vi har aftalt en frokost med alt tilbehør. Ja, men jeg siger en dejlig frokost. Ja. Eller brunch. Eller brunch, det finder vi ud af. Ligesom. Og så med det hele, ikke? Så det glæder mig til, at du skal servere for mig en dag. Ja. Og få en invitation på brev. Bestemt. Ja. Men skal vi gøre det på den måde? Det er top. Okay. Ja. Good luck. You too. Hvorfor begynder du at miste nu? Sådan. Så vil jeg så. Må vi have den her med? Ja. Og det er fint udstyr, ikke? Bjørnen, det er også vigtigt. Ja, yes, sådan, man. Det var vigtigt, det var vigtigt, AC. Pas på, AC. Jeg kommer efter dig nu. Hvordan går det, Anders? Ja, det går skide godt. Det gør det da. Lige bortset fra det her slag. Jeg har pres på, jo. Men god gruppe, jeg har. Og vi er alle sammen for at høve nogle point ind. Og satser på at vinde første præmien derinde i A-rækken. Ja, hvis jeg siger, at Dirk han lige har fortalt mig, at det går rigtig godt med ham. Ja, men jeg har lige set, at han var ude i outer og inde i, og spørger efter bolden inde i huset herover til højre. Så det er helt skidt med ham. Så det er en sikker sejr. Skal du låne min brille? Jo, det er der. Der er Sophie. Dirk Rose. Tak for besøget. Og Kasper Larsen, tak for opbakningen. Nu har vi kørt lige efter dig hele dagen. Jeg vil sige, du kan se, at som ligger bag, ikke? Det går de andre bedre. Det er lidt vi fandt dig over i bunkeren derovre. Der kunne vi se, at du var nede. AC, han er rimelig skarp. Jeg har spillet på et tidspunkt med ham i La Manga. Der var han rimelig skarp. Men nu kan jeg se, hvor han havnet over i busken derovre. Jeg ved ikke lige, hvad han har lavet. Jeg er på højre. Har du brug for forsyninger? Tobias, ja, er vi live? Eller, okay, jeg vil sige, at det er varmt. Det er dejligt. Det er solskin. Skal have jeg i hvert fald i en van. For at hvis du ser mig, hvis du er, og så i Mars Bar. Du skal ikke sige til dem sangen, at jeg har fået i Mars Bar. Jeg tror, det er faktisk okay. I har brug for energi. 6-1'er. Hvad? En 6-1'er? Ja. Jeg tror, man har et slag på den. Ned ad bark. 150. Ja. Hvis vi skal tage et lille resumé af dagen, så starter faktisk rigtig godt ud. Og får at lægge en lille presbold til de første 9, der går jeg 20 point. Det vil sige 2 over handicap. Nej, og ganske fint med, men undervejs bliver jeg også forstyrret af nogle kamerafolk og paparazzi og se og høre, der ligger derude på lur. Som man, tager lidt af fokus, ja, selvfølgelig. Det kommer, når man er så god, som du er, og så desværre. Og så ligger jeg ikke og føler. Så det gik også lidt ned ad bakke. Så ups and downs, som man siger. Hvis vi tager dine sidste 9, så har vi lidt at gå efter. Hvad har du der? Nej, jeg vil sige, at du har 20 point. Ja, på 9 huller. På 9. Ja. Men sluttede med 20, altså var det mindre? Eller... Ah, det var mere. Der var mere? Ah, nu stop du. Jeg skal se din scorecard. Ikke? Altså, jeg vil sige, hello. Det var ikke min bedste dag, desværre. Så jeg siger, at Europa vinder den Ryder Cup mod USA. Hvad pointene? I den omgang. Point, det var lige under 20, men... Sikker sejr. 33, det er faktisk 33, det er en heldig nummer.
Nej. Så jeg vil sige, det var en heldig nummer for dig i dag. Ja. Så nu er det bare spørgsmål om desværre, hvor vi skal hen til forfest. Ja, den bliver dyr, som vi snakker om tidligere. Det er en det er jo en bøf. Det er jo det er gourmet, det er gourmetmad. Okay. Nej, jeg vil sige sådan, at for at være fair, så venter jeg på en invitation. Ja. En rigtig flot invitation, går jeg på. Ja. Har jeg forventninger om. Og så vælger du sted. Sted af dag. Det er fint. Anders Christiansen, Dirk Drews, Værløs Golfklub. FC Nordsjælland TV.